Lungi, vinterpausen, den er så småt ved at være over. Spillerne, de kommer på onsdag. Føler du dig klar? Ja, jeg føler mig klar. Og mit team er klar, så ja. Den her opstart, hvordan bliver den anderledes, når du skal være træner i forhold til de hidtidige opstarter, man har haft? Jeg tror simpelthen ikke, bliver så meget anderledes i forhold til andre opstarter. I starten er det fysiske, vi kigger på, og når vi nærmer os træningslejren, så bliver det mere det taktiske. Så der er ikke en stor forskel i forhold til andre trænere. Den her opstart, den kommer så også til at byde på store modstandere. Vi skal både møde Basel, vi skal også møde CSKA Moskva. Hvorfor så højt profilerede internationale modstandere? Det giver også lige et break i forhold til at spille mod dem, vi altid spiller med. Så giver det også spillerne mulighed for at måle sig med nogen, der skulle være en tand bedre end os. Og før har vi haft succes med at spille mod nogle af de der lidt større hold, og egentlig klarede os ganske godt. Så når muligheden er der, så synes jeg også, vi skal gribe den. Og nu har vi fået muligheden for så to kompetente modstandere, så det er vi rigtig glade for. Og når spillerne lige så møder ind på onsdag, så skal de jo ikke over, hvor vi plejer at være, over i kælderen under Blue Water Arena. Men de skal i stedet over i det gamle, vi står i her. Hvorfor egentlig taget det? Jamen, kælderen er under ombygning derovre, så vi kan simpelthen ikke være derovre. Og så i stedet for, at vi får to omklædningsrum over i dokken, hvor vi sidder og kigger op i loftet og ikke har noget sted at gå hen, så har vi fået mulighed for at komme over i det gamle klubhus her. Så det, der er gode faciliteter. Der er både omklædningsrum og bad og det hele. Så det glæder vi os til. Ja, og så kan man jo spørge, tror du, at det kunne give et eller andet, man kommer over i, hvor man i måske endnu højere grad kan mærke FB-ånden? Jeg håber, ja. Altså, der er nogle af spillerne, der aldrig har set det her klubhus før. Så det giver lidt anden stemning, og der er god plads til, og så de kan sidde inde i kafeteriet, og de skal spise morgenmad sammen med U13, 14, 15, 16, 17, og frokosten, det bliver sikkert også sammen med nogle af de unge spillere. Så det bliver sådan en klub. Det bliver godt. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?